Let's keep it up. Now it's gonna come back with a vengeance. Now Team Pain is gonna... Ready? Go! Kom nu, Nima. Aggressiv nu. Godt, Nima, det der. Pas på. Kom så, Jesper. Kom op der. Så Jesper. Det var dine point, det der, Jesper. Foran med 2. Kontroller. Godt, Nima. Så har du ham nu, Nima. Nima, gør du bare din game derfra. Jesper. Sæt armen ind på maven. Hovedet op, hovedet op. Spændende. Hovedet op. Nedad, nedad. Får nogle movement fra det andre væk. Kig op, kig op, kig op, kig op. Sådan. Det er en knæ. Jeg skal kæmpe om 2 uger til Danish Open. Ellers så skal jeg kæmpe til den der Kaiju Cup i maj måned. Skal vi? Så det er bare Brown Belt Division. Yes. Godt så, Jesper. Færdig det er, om brystet rejser Jeg skal op. også være med. Nej, så skal vi alle sammen. Så tager vi stadig alle os, der er her, så som et hold, i stedet for at kæmpe mod hinanden. Kan så sådan en stor klub. Det er jo en stor klub. Det er bare for at træne og gøre hinanden bedre. Jeg stod en bus, der stod Må ikke nogen vejen. Tryk på hans mave. Det var fedt. Fat i bæltet. Men det er ikke fordi, man tager afsted for at se, om der er bedst. Så afsted for at blive bedre alle Træk sammen. en arm. Konkurrere mod hinanden. Og når man konkurrerer, så bliver man også mere bedre. Man lærer Knytnævlen i brystet. ting om sig selv. Han blev også Knytnævlen i brystet. Kig op, kig op. Træk fat i din arm. Træk din egen arm til dig. Højre arm ind til dig. Godt, Nima. Sådan. Op, op mod. Ja, Martin og Simon gode. Sådan. Vi ved. det er meget god dag. Ja, det er nok. Sådan. Sådan der. Hold igen, Nima. De er måske ude i bad, eller hvad? Hvad? De er måske ude i bad. Nej, det er allerede kørt. Okay. Kom så, Jesper. Kom så, Nima. Lav takedown mere. Sådan, sådan, sådan der. Og så trykker du på hans knæ. Tryk på hans knæ. Jeg kan ikke nå Bliv det. ved med at holde ham. Bliv ved med at holde ham. Hold ham op. Tryk på hans knæ. Tryk på hans knæ. Sådan. Op med dig, op med dig, op med dig, op med dig. Op, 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 op. Sådan, sådan. Op, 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 op mod, op mod, op mod. Du kan 2 point, vi står lige nu. Jeg fik ikke point for maven. Det var der ikke lang tid nok. Og så Jesper. Sådan, Jesper. 2 Godt, Nima. Jesper, bær ham. Igen. En gang til. Op med ham. Begge hænder på hans bryst. Begge hænder på hans bryst. Træk ham ind til dig. Ned. Ned igen. Ned igen. Ned igen. Ned igen. Sådan. Ja. Ned med hofterne. Ned med hofterne. Sæt dig helt ned. Sådan der. Sådan er åben. Og så kigger du op. Kig op. Tryk ham på maven. Tryk ham på maven. Sådan. Det er godt, det der. Det er godt. Sådan. Ind med knæet. Og så frem med væk. Ind med knæet. Frem med hofterne. Sådan der. Det er fint, det der. Ned med det. Ja, sådan der. Sådan. Ned med ham. Ned med ham. Ned med ham. Op, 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 op. Sådan. Ind med knæet. Ind med knæet. Op, op, op igen. Op igen. Op igen. Op igen. Op igen. Op. Op med dig. Sådan. Op, Jesper. Jesper, op. Sådan. Jesper, der er 2 minutter foran. Nej, der står 4-4. Der står 4-4. Sådan. Sådan. Klassificer. Stop. Stop. Bang. Ready? Ready, yes. Go! Hav fat i hans arm, hav fat i hans arm. Hav fat i hans ærmer. Ja, sådan der. Det er godt det der. Ja. Kravl op. Kravl op. Sådan. Sådan. Omoplata. Sådan. Kom. Hvad er passen, Nima? Så gammel det. Sådan. Men du skal bare placere. Luk. Kom så. Ja. Okay. Lad mig nu tilbage, Jesper. Han har en højre arm ude.
Sweep ham. Sweep. Træk din arm til. Op med benene. Op med benene. Stille og roligt. Kravle op. Sådan der. Det er rigtig godt. Hvad ser du, Nima? Jamen, du skal passere nu, kom så. Og så Arbejde. Det er godt. Nima, jeg er åben hele tiden. Den er der. Sådan. Den står lige. Sådan. Ja, den er der. Okay. Ind og have fat. Sådan. Triangle. Sådan. Tag ham. Over på maven. Op mod maven. Op på maven. Op. Han må ikke få pointene. Op på maven. Stabiliser. Kom nu. Videre. Kæmp for det. Sådan. Tag fat i hans ben. Sådan. Takedown. Sådan. Op med hovedet. Ja. Lås dine hænder bag det. Lås dine hænder bag ham. Lås dine egne hænder bag ham. Nima, træk. Op med hovedet. Ja, lige nøjagtigt, mand. Hvad er tiden? Du er næsten færdig. 20 sekunder, mand. Okay, så blokerer han hofter. Du har lige tid til at køre 3 point hjem ved pas. Lige tweaks, Nima. 29. 20 sekunder. Kom så, Nima. Så for Nima. Nima, Fordi han blev det igen. God kamp, det der. 23 sekunder. Bare med at være aggressiv, så får du Stå lige, sejren. Nima. Du skal sweep ham. Jeg har fået 100% Nima. Bare lige sweep eller en sweep. Sidste halv. Altså James. Bare lige en submission. Det er sjovt, at det er helt tilfældigt, de kommer på samme hold. Ja, Jesper, der valgte, han vidste det, eller? Han vidste ikke, eller Nej, men det var ikke, du ved. Og vi snakker om, at vi skal holde sammen. Så Nima, aggressiv. Tryk på hans mave. Op. Sådan. Kig op. Sådan. Åbn garden. Nima, sweep ham. Kom så. Sådan der. Ja, kom nu ned. Sweep ham. Sweep ham. Så Jesper. Kom nu. Nima, du er aggressiv. Passer. Men Nima nok. Jeg tror, Nima han vinder. Ja, det tror jeg også, han har 4-4 på banen. Men halfguard her til sidst, det plejer også at være en... Og så var han ved at passe til sidst også. Og en halfguard, så jeg tror, Nima burde få den.